Velkommen til Drive Green TV. Kanalen om elbiler, grøn transport, forskning og nye tendenser. I dag skal det handle om Kia Soul, en charmerende og kompakt bil med en overraskende lang rækkevidde, rigtig meget plads i kabinen og et spralsk design. Og i dag bliver en lidt speciel episode af Drive Green TV, fordi vi skal nemlig til Elbilsfestival i Holstebro, hvor vi skal møde nogle af de garvede elbilister og måske nogle kommende elbilister og få et billede af, hvor bredt elbilsmarkedet egentlig er i Danmark lige nu, og måske også se lidt på, hvad der venter rundt om hjørnet. Og husk nu at trykke på abonner-knappen her et sted nede under os, så holder vi dig opdateret med information om nye elbiler, ny forskning, tendenser på det her ret spændende område for grøn transport og energiomstilling generelt. Ja, og med de ord, så lad os komme i gang. Lad os det. Og her er den så, den nye Kia Soul, den nye elbil. Stop. Det er ikke den, Jacob. Hvad? Ja, okay. Ej, man kan selvfølgelig godt tage fejl, når den nu kommer i den her farve. Men det her er den nye Kia Soul. Bilen, der egentlig startede som en helt almindelig brændstofbil, og nu i den nye udgave kun findes i elbilsudgaven. I hvert fald på det europæiske marked. Og den rene el-Soul kommer i to varianter. En med et 39,2 kWh batteri, og en, der som dagens testbil har et batteri på 64 kWh. Det giver en officiel rækkevidde på 452 km, og er dermed den mest interessante udgave af bilen. Testbilen er den højeste udstyrsmodel, Advance, i to farver, hvilket bringer den samlede pris op på 352.000 kroner, altså lige omkring 10.000 mindre end en lignende e-Niro. Der er blevet ændret en hel del ved fronten på den nye udgave. Ikke mindst her med lygterne, som nu er blevet til LED, både LED-kørelys og LED-toglygter. Jeg kunne rigtig godt lide den gamle Kia Soul, men den nye har absolut også noget over sig. Måske sådan en lille smule Star Wars-skurk-agtigt. Det ser lækkert ud. Det er også her, vi finder ladestikket inde bag ved klappen her. Og som med de andre Kia, vi har testet, så har vi et almindeligt type 2-stik med CCS, så den kan lade på hurtiglader. Ikke 100 watts, det kan den ikke. Den kan lade 80, men stadigvæk så kan du komme fra 0 til 80% på omkring en time, så det er stadigvæk absolut til at have med at gøre. Det her, det er de aluminiumsfælge, som bilen kommer med som standard, og de har det her sjove mønster, som nærmest ligner Renaults logo. Det sjove ved det her er, at de her designelementer på fælgen, de går igen inde i bilen. Det har jeg aldrig før set i en bil. Men Meget fedt. sjov detalje. Når man så ser bilen fra siden, så ser den jo sådan lidt kasseagtig ud. Og det er den også, men den er ikke så lille endda. Den er faktisk den er over 1,60 høj, så den er faktisk 3 cm højere end den Kia e-Niro, som vi testede for nylig. Og det er noget, man kan mærke især inde i bilen, men det vender vi tilbage til. Man kan få den, som den her er, i sådan en totonet udgave, hvor du har et sort tag. Og det giver altså nogle interessante linjer hen langs siden, synes jeg. Det ligner nærmest sådan en flyvinge, den måde C-stolpen er delt op på. Apropos C-stolpe. Hele det her store sammensurium, der sidder bremselys her og her og her. Og ellers så er det jo lygter og reflekser. Det ligner sådan et stort C, der er blevet sat på. Jeg havde måske foretrukket noget, der var bare en lille smule mindre vanvittigt formgivet. Men det er jo et spørgsmål om smag. Der er også et bagagerum, 315 liter. Det er ikke voldsomt stort, men det har en lille smart feature dog. Hernede under har vi plads til kabler og andet godt. Men man kan faktisk også sætte den her en tak ned, så du får et ekstra niveau. Sådan her, du får vel omkring 10 cm mere. Men det er i princippet nok til, at du kan få i hvert fald en stor pose Spagnum mere ind i bagagerummet, end du ellers ville kunne. Man kan også lægge bagsæderne ned, og så kommer man altså op på 1339 liter. Og så er der masser af plads til rigeligt med Spagnum. Og hvis vi prøver at sætte os ind i bilen en gang, så ser jeg. Hej! Ja, her på Kommandobroen, der skinner solen altid, og der er lækker udsigt, godt udsyn hele vejen rundt, fordi man sidder
virkelig højt placeret i det her dellæder førersæde, som er elektrisk justerbart og med varme og blæs. Hurra for blæs. Jeg tror simpelthen lige, vi starter bilen på den logisk placerede start-stop-knap, som sidder ved siden af den smukt designede runde gearvælger. Det fungerer, og det kommer lynhurtigt ind i hænderne. Det er nok et design, der vil dele vandene. Altså når jeg kigger på det, så synes jeg på en måde, at det er opfriskende, eller forfriskende er det rigtige ord, og med et lidt anderledes tag på mange ting, end vi er vant til. Der er mange anmeldelser, har jeg set i både ind- og udland, der bruger og genbruger ordet funky om det her interiør. Så er det i så fald ikke det funkmusik, jeg har lyttet til. Fordi jeg vil måske nærmere sige, en afdæmpet, fornyet tilgang til sådan et interiør, men decideret funky, det vil jeg nu ikke kalde det. Kia selv siger, at inspirationen til interiøret kommer fra lyd og lydbølger og lydkilder. Denne her diskant højttaler sammen med luftdysen ligner jo en højttaler i sig selv, som spytter lydbølger hen ad siden på døren. Nu du siger det havde jeg ikke tænkt. Det er jo det der nede fra fælgene. Det er lydbølgerne. Lige præcis. Det er soul music, der kommer ud der. Hvis vi kigger til højre her for det lækre rat, så finder vi denne her 10,25 tommer store, lækre, skarpe touchscreen. Jeg kan godt lide det her meget, meget widescreen format, fordi det rummer mulighed for at kombinere, hvad du vil have og hvad du vil vise på den her touchscreen. Her kan vi både have plads til noget radio og til noget navigation, og til at kigge på, hvor meget strøm vi har brugt. Det er lidt af et paradis at fedte rundt i de her menuer faktisk. Det er sjovt at undersøge, hvad der er af muligheder, og man kan sætte det op, sådan som man vil have det. Denne her feature her, vores head-up display, som kommer frem nu, vores forrude-display. Her får man projekteret hernede fra, herop. Man kan nok lige ane, at hernede fra et sted bliver der spejlvendt, projekteret noget op på denne her glas-plastikplade. Og det er de vigtigste informationer, som man har brug for, når man kører. Hastighed, navigation, næste sving, man skal dreje osv. og fartgrænser, når den har luret det. Så er der rygter, der viskes om, at der skulle være en app på vej, hvorfra du naturligvis, vil jeg næsten sige, ville kunne fjernstyre dit klimaanlæg og aflure, hvor langt den er kommet med at lade op og den slags. Jeg har ikke kunnet finde den endnu, så ring gerne, hvis I finder den. Hernede under infotainment og klimaanlæg, så er der jo det store fine strømudtag med USB og med den her 12 volts ting, hvor du kan sætte kæmpestor køleskab til, hvis du har lyst. Men der er også mulighed for her trådløs opladning af telefoner, hvis du er den type. Afsluttende her omkring min udsigt fra førerpladsen. Jeg vil sige, lækre materialer. Plastikken, jo, den er til den hårde side, men det er en smuk plastik, synes jeg alligevel. Jeg kan for eksempel også godt lide detaljen her, hvor nogen har lavet en fake syning herover i instrumentbrættet. Det er fake, men det er lækkert fake. Men der er jo andre pladser i bilen end førerpladsen. Skal vi kigge om bag? Kom så med. Ja, ikke min yndlingsplads i nogen bil overhovedet. Det skal lige være en hyrevogn. Men her sidder man faktisk hæderligt. Med en person på de her 1,87 og sådan noget, så er der rigeligt med knæplads. Og man har faktisk, jeg synes ikke, man har knæene lige så meget op om ørerne som i en E-Niro. Det kan godt være, at jeg husker forkert, men jeg synes, min sædestilling er rimelig naturlig. Der er plads til 3 voksne. Ikke til en tur til Italien, vil jeg sige, men på ture i Danmark, så sidder 3 deciderede mennesker udmærket her. Der er USB-strømudtag her til de kære små og deres skærme. Og herovre på dørsiden ser vi igen det fine Soul-mønster. Alright, skal vi køre en tur? Yes. Fedt.
Mens skyerne trækker sig sammen over os, kører vi lidt uden for byen for at mærke, hvordan Kia Soul har det med at køre på små, snoede veje, hvor servostyringen kommer på lidt af en prøve. Så er vi på banen, så er vi kommet ud på de små veje. Og det er her, at jeg synes, at man kan mærke, at styringen den egner sig bedre til høje hastigheder end hernede ved de lave hastigheder, hvor jeg synes, at man skal have meget fat for at undgå fodgængere, for eksempel. At du skal dreje meget i rattet for at få den til at... Ja, mere end forventet. Okay. Men det vender man sig selvfølgelig til, men det var i hvert fald min første tanke var, hvornår sker der egentlig noget? Men så snart man kommer lidt op i hastigheder her omkring de 80, jamen, så er alt, som det skal være. Så du føler dig tryg nok? Hold da op, hvor det regner. Ja, det er dejligt vejr. Ja, og i øvrigt, nu hvor jeg lige kører og laver de her unaturlige sving, så mærker man også, at det er hvad jeg vil kalde en super kontant affjedring. Da det danske sommervejr er drevet over, tester vi bilens accelerationsevne. Selv når bilen er sat til at køre økonomisk, har den et stort kraftoverskud. Vi ligger her på... Nu kommer der en Audi bagfra, så er det en god idé at komme i gang. Ja. Vi ligger her på 45, jeg trykker! Og nu er vi på 80. Ja. Det er så fedt. Og det er endda i eco-mode, og man behøver sådan set ikke mere end det. Nej, det gør man ikke. Men hvis man skulle, så har den ligesom en Niroen, ikke? Så har den har eco, den har normal, og så har den også en sport. Ja, og så er det der sådan Eco Plus, hvor den slår alt andet ned. Ja. Og så kan man sidde og svede, mens man kører rigtig langsomt. Vores lille head-up display, det er første gang, jeg faktisk oplever det her, og det er super, super fedt redskab at køre med. Så man kan se vejen igennem, og man får hurtigt vigtige informationer, uden at flytte øjnene nævneværdigt fra trafikken. Jeg synes, kabinen virker ret rummelig. Ja, afsindigt. Også den her gode loftshøjde gør, at det er absolut behageligt. Man føler sig på ingen måde sådan forkrampet. Altså, når man ser bilen udefra, at den virker jo kompakt, men den er jo ikke, altså den er ikke lige så kompakt som en Nio. Altså, der er mere luft ind end der er en Nio. Og derfor er den også, kunne jeg forestille mig, at det var meget behageligt at køre langt i, faktisk. Ja, det er den. Langt. Jeg har kørt sådan, det ved jeg ikke, 150 kilometer med børn på bagsædet, og eller fuld bil, og det fungerer rigtig fint. Det er en glimrende familiebil på nær den her detalje med bagagerummet, der ikke er så kæmpestort, men så må man have gang i en tagboks eventuelt. Ja, og det med tagboks, det er jo faktisk en mulighed. Ja, man kan tilkøbe tagrælinger og så fyre den af. Ja, det er beslag, den er klar til det. Nu er det godt nok advanced udgaven, vi kører i, men selv i den mest skrabe udgave, der får det jo masser af sikkerhedsudstyr. Det gør man jo generelt med. Ja, sikkerhedsudstyr. Ja. Det var faktisk angående sikkerhedsudstyr, vil jeg gerne lige indskyde, at jeg her i sommerferien havde en lille udfordring med vores Passat og måtte ud i en lånebil. Og der fik vi så en Mercedes, en dejlig kæmpestor Mercedes E220 turbodiesel, som var spækket med alt muligt fedt udstyr på komfortfronten. Men når det kom til sikkerhedsudstyr, der havde den ikke engang lane assistant, altså vognbaneassistent. Det var jeg rimelig overrasket over. Der må de europæiske producenter så også se at få fingeren ud, ikke? Jo. Det nytter ikke noget, at du skal til at betale 10-20.000 kroner for at få noget sikkerhedsudstyr, som er pissevigtigt. Ja, og som burde være standard, ikke? Jo. Vi lader Kia Soul hvile på laurbærrene et øjeblik. Vi er nemlig rykket ud i den midt- og vestjyske sensommer. Vi er til Dansk Elbilfestival 2019 i Holstebro. Et event med en
helt klar målsætning? Det, som den her festival den er, at den kan vise helt almindelige danskere lidt om, hvordan det er at køre elbil, og så samler vi det hele et enkelt sted. Vi håber selvfølgelig, at der bliver solgt en hel masse elbiler. Det er til gode for vores udstillere, og det er også til gode for samfundet. Jo flere elbiler, der kommer ud at køre, jo grønnere et samfund kan man godt sige, at vi har i Danmark. Du kører selv elbil, ved jeg. Ja. Hvorfor? Det var i første omgang, fordi den var virkelig, virkelig lækker. I anden omgang var det så, fordi jeg tænkte, hey, det er godt for miljøet. Men det virkeligheden handler om for mig, det er at ærgre oliesjejkerne. Altså den glæde, ved hver gang jeg ser noget fra Saudi-Arabien, siger det er ikke mig, der finansierer de idioter. Tak for det gode, og meget. Jeg ser det som et positivt fremmøde, og jeg ser nu. Og det er også fordi, jeg kan ikke undgå lige at lægge mærke til, at der er nogen, der allerede nu begynder at gå. Okay, så sådan er det. Vi interesserer os for, hvad der foregår på markedet for bilsalg, og særligt med hybrider og el. Vi har ikke selv elbil, så det er lidt spændende at se, hvad der er muligheder, og hvad de kan, som vores egen bil måske ikke kan. At så snart man sætter i gang, så går det bare skidestærkt. Der er ikke den der langsomme acceleration, og det kan bare et eller andet. Så lige pludselig så bliver man bare rykket tilbage i sæderne, og så er man afsted. Masser af elbiler samlet. Se, hvad der er på markedet. Prøv at finde lidt ud af, hvor langt de kan køre, og lidt om økonomien i det. Du er interesseret i elbiler? Det er jeg. Men hvad er det, der som er det afgørende for, om vi vil købe en elbil eller ej? Jamen, det er nok, hvor langt den kan køre, når det kommer til stykket. Og så også, hvordan den kører selvfølgelig. Om den er dejligt komfortabel at køre i. Hvordan kan det være, at du er mødt op her til festivalen? Ren og skær interesse for elbilskonceptet og generelt den øgede fokus, som der er på forbrug af el. Så jeg synes, det er interessant. Vi er nok ikke der endnu, hvor at jeg kunne finde på at købe en elbil. Har du prøvet at køre en elbil? Nej, det har jeg faktisk ikke. Det kan du prøve i dag, jo. Ja, det kan jeg. Så hvis der ikke er kø, så tager jeg chancen. Hvis jeg bliver statsminister. Når? Man skal ikke jinx det, vel? Hvis jeg bliver statsminister, så vil det en af de første ting, jeg vil indføre, være en årlig strømløs dag. Vi skal en dag om året leve uden strøm, og så skal man have den store strømfest, jeg vil kalde den lysfest, som markerer afslutningen på den strømfri dag, hvor man så kan mærke, at strømmen kommer tilbage. Fordi der er ingen, der ved, hvor meget strøm gør for os, og hvor lidt noget som helst ville fungere, hvis ikke der var strøm på den ene eller på den anden måde. Så alt med strøm interesserer mig meget, og jeg er glad for, at vi laver strøm på den måde, vi laver strøm herhjemme. Noget af det, jeg kigger på i forhold til Dansk Elbilfestival, det er jo at komme endnu flere steder hen med det her koncept. Og vi får faktisk henvendelser fra andre venues, såsom den her Black Box, om vi kunne tænke os at komme og rulle vores koncept ud der. Så noget af det, vi kigger på i 2020, det er, om vi skal på et roadtrip med Dansk Elbilfestival. Simpelthen en landsturné. Det er ikke utænkeligt. Det er jo et på alle måder tiltalende arrangement. Det må man sige. Men lad os nu hoppe tilbage til Kia Soul. Kan du køre? Det kan du tro. Inde i byen er der mulighed for at teste den adaptive fartpilot, som sammen med vejbaneassistenten gør bykørsel til en leg. Nu sætter vi fartpiloten til, hvad sætter vi til her? Vi sætter den til 60. Hvad må køre 60 her? Den selvkørende bil? Den selvkørende bil. Kan ikke læse røde lys. Dog. Kan ikke læse røde lys, men den kan se, der holder nogen heroppe. Bil for rødt. Det fanger den heldigvis. Ja, og den har også... lige nu holder den inden for stregerne. Den bremser selv ned. Den sætter selv i gang igen, når man ikke er helt nede. Hvis den havde holdt helt stille, skulle man lige trykke på speederen. Ja. Det er jo... Det er vældig smart. Jeg har prøvet en del gange, men jeg bliver stadigvæk overrasket over, hvor fedt det er. Ja, og hvor godt det virker. Hvor godt det virker, ja. Kia Soul er en stor og kasseformet bil, og det kan man også høre, når farten kommer op over de 80. Så er vi kommet på motorvej. Ja,
for lige at teste, hvor meget sådan en stor bil, stor firkantet bil, som den her, hvor meget den egentlig larmer. Motoren siger jo ikke noget. Dækkene siger en del. De siger en del, og der er selvfølgelig også noget vind. Jeg kan da godt høre, at den fløjter en anelse sådan op i... Ja, det gør den. I dørrammerne, eller hvad det nu er. Det er lidt... sådan lidt gammel Volvo over det. Sådan lød de altid, kan jeg huske. Ja. Når de kørte forbi. Men den har jo også lidt en Volvo-form. Firkantet. Ja. Ja, den siger lidt, men det er jo ikke sådan, at man ikke kan føre en samtale med hinanden, selvom man kører. Lige nu kører vi 130, fordi det må man. Ja. Ja, men jeg ved i hvert fald jo, og det ved du også, du har også kørt en del dieselbil, at der kan man i hvert fald godt høre en motor. Ja, det kan man godt. Man har ikke den der lavfrekvente rumle. Selvfølgelig har du vindstøjen, og du har dækstøjen. Men bortset fra det, så rent køreegenskabsmæssigt, så er den vel ganske behagelig, ikke? Absolut. Altså, som vi også har været inde på, da vi kørte ud på de små veje. Affjedringen er absolut behagelig. Jeg synes her, når man kører på motorvej, føles styringen ret præcis. Altså den gør det, den skal. Når den skal. Der er ikke noget. Er det ikke rigtigt mærket af mig, at det kun er, når du blinker, at den ligesom uden videre giver dig lov til at passere nogle midterstriber? Jo, det er en del af det der bare vognbaneskiftassistent. Ja. Så lige nu, der fortæller den mig jo, at det grønne ret hernede viser, at den selv kan holde styr på, hvor vi er henne. Hvis jeg blinker, så blinker det grønne ret, og så bliver den hvid. Det betyder, at den er slået fra. Så kan jeg trække ud, og så overhaler vi. Og så slår den til igen? Så slår den til igen. Hvis jeg så trækker ind uden at blinke, så vil den brokke sig. Lad os prøve at se her. Ja. Det er det ikke meget for. Nej, du skal også hive lidt i Jeg skal også hive lidt ekstra i rettet. Det vil helst holde mig indenfor. Det er jo ikke sådan, at den forhindrer mig i at overhale. Nej. Men det er en... godt lavet, og man kan godt se, hvordan det kan udvikle sig til en overhalingsassistent. Det kan man bestemt. Kia Soul er en sjov og charmerende bil med en lidt pudsig Postman Per-agtig facon. Men den er også mere end det. Bilen er velbygget og rummelig, der er tænkt over designet, og man kan kun give Kia point for at være modig og ture tænke nyt. Og så er den rigtig god til at være det, den er. Et elektrisk transportmiddel med god plads i kabinen og en rigtig lang rækkevidde. Bagagerummet er ikke for stort, men hvis du kan leve med det, eller vil investere i en tagboks, er det svært at finde noget, der ikke fungerer virkelig godt i Kia Soul. Skål i motorvejskaffe. Skål i motorvejskaffe. Ja, så har vi kørt i Soul. Det har vi. Godt og grundigt. Ja. Langt over 200 km på ganske kort tid. Ja, og den holder også, hvad den lover. Ja, det gør den. Må og så er den sige. oven i købet. Rigtig sjov at køre i, og mere spralsk end e-Niro. Ja, helt enig. Den er sjovere. Måske er den er mere funky udvendig end indvendig, men den er afgjort mere funky at køre i. Og den anden gode ting, det er, at man skal ikke vente helt så længe på en Soul, som man skal på en e-Niro. Ventetiden på sådan en Soul her er omkring 6 måneder, og ikke 18 måneder. Det skal man også lige tage med i overvejelserne. Ja. Og med de 217 km, vi vist nok kørte i dag, så er der omkring 200 tilbage på uret derinde. Og det var faktisk også, hvad den lovede alt i morges, da vi startede ud. Så det er jo positivt. Ja, og vi har både kørt på motorvej, vi har faktisk været på at køre de 130, og vi har kørt helt almindelig landevejskørsel også. Ja. Så en sjov ting ved Soul, eller en interessant ting ved Soul, det er, at den er jo bygget på samme platform som Hyundai. Kona, Hyundai og Kia er jo meget i familie med hinanden. Mm-hmm. Og den næste bil, vi skal ud og køre i næste episode, det er en Hyundai Kona, som vi tager rigtig på langfart. Planen er at køre en tur til Tyskland, for at se, hvordan den klarer det. Jeg glæder mig. Og i den episode kan vi faktisk også godt fortælle, der har vi et interview med
en af Danmarks førende batteriforskere, som vil gøre os lidt klogere på, hvordan sådan nogle lithiumbatterier, som sidder i elbiler, fungerer. Og vi besøger en grøn og bæredygtig restaurant i Sønderborg, hvor der står en Michelin-kok og laver lækre ting, som ovenikøbet har samvittigheden i orden. Så husk at trykke på abonner hernede foran et sted. Så holder vi dig opdateret med nye videoer om elbiler, om batterier, om god mad, grøn mad. Bæredygtig forskning og hvad det nu hedder alt sammen. Ja, så indtil da, kør forsigtigt. Og kør grønt. Vi ses.